dag, drenge, der tænkte jeg, at vi skulle prøve at lave en lidt anderledes video. Vi skal simpelthen bare sådan chill, slappe af, snakke til kameraet. I snakker til... Ah, okay, I snakker måske ikke til mig, men I ser måske videoen. Vi skal egentlig bare lave en lille hygge spørgsmålsvideo, hvor jeg lige svarer på nogle spørgsmål, som jeg selvfølgelig har fået via min Twitter. Så tjek min Twitter ud i beskrivelsen, hvis I vil deltage i den næste måske form for Q&A. Jeg ved ikke, om man kalder en Q&A det her. Det kan godt være, man kalder en Q&A. Altså i hvert fald, hvis vi ser flere, eller sådan nogle, hvor jeg svarer på spørgsmål, måske en video eller noget, så gerne lige smid et like eller skriv noget i kommentarfeltet, hvis vi ser det. Det er egentlig bare en video, hvor jeg måske lige vil bruge på, måske lige opdatere sådan, hvad der sker PT, eller ja, svare på de spørgsmål, der nu er, altså hvad folk går nok ved at svare på. Og jeg tænker egentlig, at vi skal starte lidt ud, fordi det, jeg venter lige lidt med spørgsmål, Fordi som sagt, så siger jeg jo også, at der kommer måske nogle updates her engang, eller, og jamen, jeg kan da bare starte, og jeg ved godt, at jeg har gentaget mig utrolig meget her på det sidste, men det er simpelthen bare for at få det ud til folk, og det er bare, jeg vil det bedste for jer, eller ja, bedste. Altså, jeg ved det bedste for den her kanal, okay? I sidste uge, for eksempel, der lagde jeg kun én video op, og det var den her draft til VM i JK. Og det er lidt mærkeligt, fordi at for ugen før det, der lagde jeg en video op, hvor jeg gik fuldtid på YouTube. Og streaming selvfølgelig, men igen, det er jo lidt mærkeligt det der med, at jeg lige har lagt en video op, hvor jeg går fuldtid alt det der, og så lægger jeg ugen efter, så lægger jeg kun én video op der. Og jeg vil simpelthen bare fortælle, at prøv at det er ikke fordi, at jeg, hvad skal man sige... ikke vil opleve på den her kanal overhovedet. Det er ikke fordi, jeg bare sidder og doner den af lige pt, jeg ikke laver en fucking skid. Det er egentlig fordi, at lige pt, der prioriterer jeg bare nogle andre ting end den her kanal måske. Og det er ikke noget med, måske noget i fritiden, eller hvad fanden skal man kalde det. Det er måske ikke noget, som ikke har noget med sociale medier at gøre noget, for grund af, det har det selvfølgelig. Jeg prioriterer måske bare min streaming og min måske second kanal lidt højere lige pt, end jeg måske gør med min main kanal. Fordi min main kanal er som sagt FIFA fodbold, og lige pt så FIFA. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg snart skal sige til dem. Altså, så det er virkelig derfor, I må... Ja, nu vil jeg bare komme med den her opdatering af, at... Eller ja, en form for update for at sige, prøv at høre her ind til FIFA 19. Og nu ser jeg det højt og tydeligt, så jeg håber folk, de vil forstå det. Jeg ved godt, jeg går fuldtid på det her og alt det der, og jeg er fuldtid på både streaming og YouTube, men jeg grinder rigtig meget. Som sagt, min second kanal er kommet op igen, så jeg ikke ved det. Tjek nu ned i beskrivelsen, der kommer video op både hver dag og hver anden dag, sådan lidt hister her. Og det er simpelthen bare nogle wins fra min, nogle Fortnite wins selvfølgelig fra min stream, og jeg streamer næsten hver dag, i hvert fald her over sommerferien, så det er også pisse fedt. Så igen, gå ind og tjek nu, som sagt, det er ikke fordi jeg er inaktiv sådan over det hele, altså jeg er fucking aktiv både på Twitch og på, hvad det hedder, Twitch og på min second kanal selvfølgelig. Igen, jeg siger det højt og tydeligt, altså indtil FIFA 19 højst sandsynligt kommer ud, eller vi i hvert fald nærmer os derhen i morgen, hvor vi måske kan begynde på demoen eller noget hister her, så må I simpelthen ikke forvente mere end måske 1-2 videoer om ugen på den her kanal. Og jeg ved godt, det lyder lidt trist at sige, at det er måske lidt dårlig nyhedagtigt, og folk de tænker, fuck, det er nedtur. Men prøv at jeg vil hellere vælge at sige det sådan, at indtil FIFA 19 kommer ud, jamen så kan jeg kun lægge 1-2 videoer ud om ugen på den her kanal. Men samtidig så de 1-2 videoer, jeg lægger ud om ugen på den her kanal, dem kan jeg så bruge utrolig meget tid på og tænke rigtig meget over, jamen hvad skal det så være for nogle videoer? De vil sige også, at sagde sådan, jamen prøv at vi lægger 5 videoer ud på den her kanal, selvom der ikke er noget med FIFA eller noget, altså selvom der ikke er rigtig noget med fodbold, jamen vi laver bare lidt det her hister her, sådan nogle små ting, noget, som man lige hurtigt kommer i tanker. Så vil det også være kvantitet frem for kvalitet, og det er ikke rigtig noget, som jeg sådan rigtig godt vil have med. Altså jeg havde det rigtig meget sådan tidligere på min kanal, det der med, jamen, så lægger vi bare nogle food champs ud, så lægger vi nogle food champs reports ud, hvor jeg ikke engang har klippet i dem, og så er der bare bounce musik. Jeg vil rigtig gerne opgradere mit content, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og jeg vil rigtig gerne lægge bedre videoer for jer, så indtil FIFA 19, så må I bare forstå det sådan helt 100%, at prøve 1-2 videoer om ugen, det er nok, hvad I kan rende med her på den her kanal, men samtidig på min egen kanal, masser af videoer der, 6-7 videoer måske om ugen, og streaming nok også mindst 5 gange om ugen i hvert fald. Så det kan I se frem til. Så det var i hvert fald lige den her kort opdatering, jeg lige følte for, og det har jeg sikkert, ja, jeg har sikkert brugt allerede alt for lang tid på det, altså for fuck's sake. Prøv at vi skal ind til nogle spørgsmål i hvert fald. Jeg tænker, jeg vil sådan komme med en kort update, så en gang imellem måske lave de her videoer, så bare have nogle spørgsmål ved siden af. Så lad os springe ind til Twitter spørgsmål og lad os se, hvad folk de har skrevet. Og jeg håber, at folk de lytter, jeg håber, at folk de forstår, hvad jeg mener. Hvis I ikke forstår det, skriv noget i kommentarfeltet, så skal jeg selvfølgelig se, om jeg kan finde jeres kommentarer, de svarer på det, ikke? Bare se, om I er enige eller uenige. By the way, så den her video er optaget 6:30 om morgenen, så det er jo en god døgnrytme, jeg har. Nå, men lad os da bare komme ind til det i hvert fald. Vi har første spørgsmål her fra August Michael, og han spørger, hvem tror du vinder Premier League?
2018, og det er sådan, at hen mod august, når det er Premier League skal til at starte, så kommer jeg til at lave en Premier League prediction for endnu en gang, for endnu et år. Så den kan du se frem til, mate, derude. Så det er der måske under over, hvem tror jeg egentlig vinder Premier League og alt det der næste år, alt det der. Se med hen mod, ja, altså, se med selvfølgelig hele tiden på kanalen, ikke? Men hen mod august, der regner jeg med at uploade en video, hvor jeg laver en prediction. Det er fordi, jeg godt lige vil se, hvordan transfervinduet det sådan udvikler sig. Se, hvem folk designer for, ja, for eksempel. Okay, her kommer der faktisk en lidt spændende af. Hvad er de mål i FIFA 19 i forhold til Foot Champions? Hold da, det var faktisk lidt sjovt, fordi som sagt, siden januar har jeg måske ikke rigtig spillet sådan Foot Champions fast i FIFA 18. Og generelt gået særlig meget op i FIFA, så det... Ja, det har knippet lidt. Så hvad mit mål er, jeg har egentlig ikke rigtig noget mål. Altså, da jeg gik ind til FIFA 18, så gik jeg med den der fornemmelse af, okay, men det var fordi, jeg lige var kommet til andenpladsen selvfølgelig til en turnering og alt det der, og jeg havde bare en fornemmelse af, prøv, jeg kan fandme godt blive bedre til det spil, jeg kan fandme godt, jeg kan udvikle mig her og alt det der, og... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det var mig, eller om det var en spil, der ikke lige sådan kan være en del af det, men altså... Jeg gik ind til spil i hvert fald FIFA 18, det der med at have det der med, jeg kan fandme blive bedre til at spille, jeg kan blive, ja, altså jeg kan måske komme op på et lidt højere niveau i hvert fald på FIFA-scenen, og det fungerede bare ikke rigtigt, og nu FIFA, men det er måske ikke, altså, jeg har det sjovt med det, når jeg optager det, men så er det måske også det, jeg ved ikke, måske når FIFA 19 kommer ud, så kan det være, at jeg får en form for af lyst igen til at spille rigtig meget FIFA igen, men PT er det nok bare, hvis jeg skal optage alt det der, så synes jeg, det er sjovt at optage FIFA, men ellers så ved jeg ikke, hvor meget jeg spiller det. Så mit mål er nok bare at have det sjovt og hygge med FIFA 19, og så optage en masse videoer der. Det er mit helt klart min prioritet. Og det er nu, hvor du er gået fuldtid på YouTube og streaming, og det var simpelthen sådan, jeg lavede som sagt en video, hvor jeg selvfølgelig forklarede, hey, jeg er gået fuldtid på YouTube og streaming, og det er super, super fedt. Det er helt mærkeligt, at jeg sådan er gået på sommerferie, og så tænkte sådan, jamen efter sommerferien, så skal jeg jo rigtig starte skole igen. Men det er samtidig også fedt. Det er en udfordring, synes jeg. Og jeg ved godt, folk de vil sige, Matt, det er bare stream eller YouTube eller det der. Men jeg har tænkt mig at lave mit content meget, meget bedre. Altså, jeg vil prøve at gøre det så godt som muligt det her år. Og dermed så kræver det altså også hårdt arbejde. Det kræver, at jeg sidder op måske i lang tid om natten eller morgen, I don't know. Altså, lige nu der er mit døgnrum er rigtig, rigtig god. Altså, halv syv morgen op til det her. Det er fandme konge. Men jo, det er pisselækkert. Jeg ser i hvert fald frem til måske om et halvår. Se, hvor lang tid eller se, hvor langt jeg er nået med det. Indtil videre på Twitch har der været fuldstændig sindssygt støtter. Og der er også på second kanal. Og det har der faktisk også på min kanal. Det går super godt over alt lige pt. Så det hele, det kører bare fantastisk. Så lige nu, der er det pisse fedt i hvert fald. Og jeg glæder mig til at se, hvor vi måske står om et halvt år eller andet. Det bliver så spændende. Jeg glæder mig så meget til det her år her. Skal du efter dit sabbatår fortsætte på fuld tid? Eller skal du på gym? Eller en anden form for skole, spørger William om. Og William, det er faktisk et super godt spørgsmål. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg svarer på det. Jeg går fuld tid på YouTube og streaming. Men planen det er selvfølgelig, at jeg tager det altså et år gangen fra nu af efter folkeskolen. Det vil altså sige, at prøv at jeg ser, hvor langt jeg er nået på det her år. Hvis jeg føler, okay, fuck, jeg er fandme noget langt her på det her år. Altså hvis man tænker på, jeg gider ikke nævne noget eksempel, okay? Men lad os sige, at jeg føler, at jeg er fandme noget langt på det her år. Jeg kan nå endnu længere med det her. Så kunne jeg sagtens finde på at tage et til sabbatår eller fuldtidsår, eller hvad man kalder det. Og det har selvfølgelig også en betydning med, at jeg har været utrolig skoletræt. Så det er måske ikke bare fuldtid, det der spiller af, men det der med, at jeg faktisk ikke generelt sådan rigtig i skole. Så det har selvfølgelig også haft en kæmpe, ja, hvad fanden skal man kalde det? Påvirkning, I guess. Så prøver jeg tager det et år i gang, hvis jeg føler til sommer, eller næste sommer selvfølgelig, at jeg skal starte på gym, jamen, så starter jeg på gym. Altså, hvis jeg føler for endnu et år mere, jamen, så tager jeg endnu et år mere. Fortnite vs. FIFA, uden tvivl, pt. Er det 100% Fortnite. Jeg nyder så meget at spille Fortnite, når jeg streamer. Streaming, det kører fandme godt, dreng. Det kører sindssygt. Altså, det er fandme fedt. Fortnite, 100% pt. På grund af FIFA. De reagerer sgu bare ikke på ting, altså. De reagerer bare ikke på ting. Det der med, at Epic de sådan lytter til en serie, sådan, hvad vil man godt have forbedret, hvad vil man godt have fjernet fra spillet, så gør Epic det. FIFA, de tager 5 år om at adde nogle ting, som bare skulle have været der for lang tid siden. Altså, come on, hvis man kigger på for eksempel rewards i divisioner i FIFA, hvor mange år har vi ikke lige haft brug for, at der skal komme bedre rewards i det? Og er der kommet det endnu? Nej. Så vi venter stadig på, at EA tager sig sammen. Hej Matt, hvad synes du om de første uger som fuldtid på YouTube og Twitch? Synes selv, du har været god til at streame en del, og har du nogensinde oplevet, at folk er kommet hjem til dig og banke på døren? Fortsæt at gå op og respekt for, at du prøver det her. Christoffer, tak for din kommentar selvfølgelig, og de første par uger som fuldtid YouTube og selvfølgelig streamer har været pisse vilde. Det er gået super meget fremad på både, altså stadig main kanalen. Jeg ved godt, at jeg ikke har oplevet så meget, men jeg synes stadig, den går fremad. Det er selv det vigtigste. Det er meget svært for en FIFA-kanal
kanal og går fremad i den her periode, hvor FIFA er så dødt med. Så det er derfor, det er så fedt, at den faktisk stadig går fremad i den her kanal. Og jeg streamer selvfølgelig, jeg streamer en hel del, og det går sindssygt meget fremad for det. Så det har været pisse fedt. Og har der været nogen hjemme og bankkommentarer? Det har der desværre. Og hvis der er nogen, der sådan, ser den her video her, sådan overvejer det. Please lad være, okay? Please lad være, I får ikke noget ud af det. Faktisk så kommer jeg bare ud og bliver pisse sur. Så ved jeg. Så spørger Markus altså, hey Matt, jeg synes du er en virkelig cool mand. Synes du, det var hårdt lige da FIFA døde, og ingen vil se det? Og Markus, jeg må faktisk være ærlig og indrømme, at jeg havde faktisk utrolig hårdt med. Jeg havde faktisk virkelig hårdt med FIFA døde. Fordi jeg gik ind i en periode, hvor jeg havde besluttet mig for, at jeg skulle være fuldtid på det her. Men FIFA var rigtig meget på vej ned ad bakke, og den her kanal, den gik i minusops. Den gik kun i minusops, den gik ikke i plusops eller noget. Og det var virkelig ikke ned ad bakke, så jeg var i en virkelig fuck situation, hvor jeg havde besluttet, at jeg skulle fuldtid på det, og det var bare ned ad bakke. Så det var nogle virkelig hårde måneder for mig, så ja, det har sgu været gjort rigtig ondt på mig, så ville FIFA døde, men jeg har selvfølgelig fået det med både quizvideoer og lave lidt anderledes videoer her på kanalen, hister her, end det har gjort sådan, at kanalen er gået så meget opad igen. Prøv at lave lidt anderledes, lave for eksempel min ting, jeg har fået den op med Fortnite, så går den også op, og streams har jeg for eksempel skiftet rigtig meget fra FIFA over til Fortnite, og det har jeg mødt en hel masse nye mennesker for det første, og for det andet, både seerne er afsted, subscribersne er afsted derinde, og jeg har det sjovere med at streame for at sige det lige ud. Så ja, det var nogle hårde måneder, men jeg er heldigvis kommet videre. Det er pissefedt. Det er pissefedt, der vendt sig. Det var simpelthen de her spørgsmål, jeg lige havde valgt at tage med over den her update, som jeg havde tænkt mig at komme med. Hvis I godt vil se flere af de her lille hygge chill videoer, hvor jeg svarer på nogle spørgsmål, måske kommer med en lille update, så smid gerne et like på den her video. Og kom med måske spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så kan det være, at jeg svarer på det næste gang. Og ellers så skriv noget, hvad I synes om den her video. Og så er der sgu ikke så meget andet end at sige. Tusind tak, fordi I har set med. Hvis det er, at I ikke føler, at jeg er aktiv nok her, og I godt vil se mere fra mig, så igen, tjek min kanal ud og subscribe til den nede i beskrivelsen, masser af Fortnite. Tjek min stream i hvert fald ud, follow den, så notifikationen til derinde, så I får en besked hver gang jeg går live. Live cirka hver dag, så prøver I får en masse at se for mig. Hvis det er, at I ikke føler, at I får nok at se her, jamen så jeg kommer til at lægge så meget op hos alle mulige andre steder. Så jeg håber, I vil følge med over alle sådan lidt hister her. I støtter selvfølgelig meget utroligt meget, når det er mit fuldtidsår, så jeg vil sætte så meget pris på at støtte. Tak fordi I var for at gøre med. Subscribe selvfølgelig, hvis I er nye. Og ja, så er der ikke så meget at sige, end vi ses egentlig allerede i morgen til endnu en video, fordi der kommer der en draft VM op med Joko. Så vi ses i hvert fald næste video, dreng. Vi ses i morgen. Peace out.